Kød her. Nick Havlik. Jeg vil starte med at fortælle om mig selv. Jeg er 14 år. Jeg bor i udkanten af København. Hvidovre. Sigte 52. Så jeg laver musik i fritiden sammen med ham her. Ped. Vi laver sådan forskellige ting og producerer sammen og sådan noget. Nogle gange. Det er det, vi laver. Ja. Jeg hedder Emil rigtigt. Ped når jeg rapper. 14 år gammel. Livet er videre. Står du hvad mere? Vi to vil kæmpe på bunden af. Helt på bunden af. Det mener jeg. Men hvad hedder det? Ja, laver musik i fritid, som sagt. Producerer en gang med der i den tid uden til det, eller så er det mest producerer. Jeg er nemlig i gang med en EP nu, som kommer ud til sommer. Ja. Og jeg er ikke i gang med en EP og sådan noget, men det kommer der en anden tidspunkt. Ja. Fortæl lidt om din karriere indtil videre. Min karriere, den er overordnet. Det er stille og roligt. Jeg synes, jeg er selv er tilfreds med det, jeg laver. Så fuck haters. Ja, jeg har for det første det samme sige som ham. Men jeg har også fået mange henvendelser om, hvordan vores karriere den startede, og det vil jeg så fortælle lidt om. Vi sad ude ved området før, og så hørte vi meget med fæs og sådan noget der, og så tænkte jeg, okay, så spurgte mig sådan der, skal vi ikke lave gangsterrap? Så tænkte jeg, okay, det gør vi så. Og så begyndte vi så at lave gangsterrap, og så efter vi havde gangsterrap et halvt år cirka, ikke også? Jo. Så begyndte vi, det skal ikke også, det gør vi sgu ikke så godt og sådan noget der. Så begyndte vi at søge på grime og hiphop og sådan noget, så lærte vi Fade og alle dem der kender, og nu har vi stadig rigtig god kontakt med dem, og vi er faktisk som bros alle sammen. Så de har hjulpet os rigtig meget. Rigtig meget. Det er så dejligt, og så nu begynder vi at lave grime og hiphop og sådan noget forskelligt. Og love. Ja, love musik. Bedste sted vi spiller. Det bedste det er Rust til Face Release. Det var på 700 mennesker cirka. Ja. Det var Hvor de var oppe og spille nogle linjer sammen med dem. Lige i sådan. Hvor du vil spille til sommer? Alle steder. Jeg er frisk på at spille alle steder. Alle steder. Men Rust, det var reddet. Rosenhuset er altid på. Rådhuset. Natværk. Vegas og... Ja, en lille Vegas, stor Vegas der. Det er svært, og så natværk og alt sådan noget der. Det gad jeg rigtig godt. Ja. Spille. Yndlingsrapper.dk. Yndlingsrapper. Jeg har ikke rigtig nogen. Jeg synes alle er gode. Det de gør sådan ting. De er gode. Men nogen de hater bare folk sådan noget. Så dem jeg synes er gode, det er Udkanten, Slang, Logikken, AMG og derudaf. Dem vi kender af. Ja, præcis for mig også. Dem jeg vil støtte igennem alt, det er dem som jeg nævner nu. Pasha, Slang, Udkanten, Logikken, AMG. De 5 grupper, dem vil jeg støtte igennem alt musik. Det kan vi så godt sige med det samme. Yndlingsproducer.dk. Benny James. Benny James. Vores egen. Roberto Peters. Was the Black. Og Static og Capello. Ja. De 5 ikke også? Bare virkelig. Okay. Ja, det er produceret. Ja, det er ikke produceret. Men de 5, det er i hvert fald dem som dem vi synes der er fede til. Det er også vores venner, mange af dem. Ja. Hvem vil du helst lave et track med? Alle sammen der gør sådan ting. Jeg er også frisk på at rappe med alle der gør sådan ting. Og så hvor jeg så også selv føler at jeg får noget ud af det. Så jeg er frisk på at arbejde med alle. Ja. Skud til dem der gør sådan ting. Skud til Logikken. Alt det vi kender derude af. Dem vil lave musik af det hele. Det er også det jeg har at sige. Skud til alle dem der gør sådan ting for det første. Men så også skud til AMG. Skud til Slang. Skud til Pasha. Skud til Logikken. Ja. Udkanten.
De gør lidt af deres ting, og det skal der ud så. Og fucking meget skud til Nordikoste. Skurken. Han er på. Han stør også gennem alt, det skal han virkelig have et skud ud for. Ja, det mener jeg sgu. Men som sagt, skud til alle, der gør sådan ting, og ikke er bange for at vise sig frem. Ja. Spil værst. Okay. Jeg tager Nick Hollow, det der feed hed soldater. Som jeg også kan finde på YouTube, som sagt. Okay. Ja, ingenting at lære, mens du vandrer rundt i det univers. Univers åbner døren til det nye univers. Sender soldater ud i krig, springer luften som et landminde, skridt frem, fast på. Hatter, briller, bum, klar for soldaten, natterangen. Sniger mig igennem, camouflage, der kan være på rygtet. Sigte kun er modhændelig bange, sagde det højt, der var hul igennem. Skudsikker vist til at stoppe en kugle i en høj fart. Men der var et tryk på, det var klart. Jeg søger general, ude til den næste mission, stå klar til det psykiske fysisk. Du er en fjend, der står på den anden side med gevær på troner, med det vanvid, med det sandhed. Hvor vil du hen, babe? Og så er det. Slap mig af. Nu kommer omkvædet. Ja. På militant. Kamuflere sig i mørke for at gemme sig fra sin krigsmand. Skudsikker vest for at leve i sin levestand. Kamuflere sig i mørke for at gemme sig fra sin krigsmand. Skudsikker vest til at leve i sin levestand. Ja, og nu kommer mit her. Det her track kommer med på EP'en. I får det ene vers, og det bliver et beat, jeg selv har produceret. Okay? Jo, har du hørt min lyd? Den er pisse god. Jeg har også brugt sige for at komme på mit niveau. Men da Aben sætter sig tilbage i sko, så du vil skubbe mig ned. Men står på mine egen ben, hører ikke haters. Så vis mig vejen ind. Står stadig lige med min kugle pind. Jeg er 14 år, du vil slå mig ihjel. Musik snakker for sig selv. Jeg har altid været på musikken, jeg har altid været deroppe og rimelig brænder for musikken. Jeg brænder for at stå og spytte bare som midten. Det er så mange tekster, men de tror jeg skriver noter. Så jeg bare slår selv fast på telefoner. Det er fuck skruen, det er musikken, der kalder. De haters står fra og taler. Så ved jeg har en god lyd, en god dag. Musikken har en god smag, jeg ved det pænt op tilbage. Forstår du B? Jo, det var lige et vers på min EP, som jeg fik at høre der. Men nu vil jeg gerne snakke noget om bookling. Det kan godt være, at vi er 14 år, og I tror, vi ikke kan en skid. Men I kan ikke bedømme os ud for det her lille. Når du tjekker min EP, når du tjekker hans sange, du er positivt overrasket, og vi ser altid en fest i gang. Så vi vil gerne blive booket til alt. Fødselsdag, konfirmationer, bryllupper, hvad I kunne finde på, bankdåb, alt hvad I kunne finde på. Og til en rigtig billig pris i hele landet. Billigt til Sjælland selvfølgelig, men hvis det er Fyn og Jylland, bliver det lidt dyrere, fordi vi også skal med bussen. Men ellers så kan vi love en fucking billig pris. Det bliver fucking god, hvis du booker os. Vi starter altid en fest. Og bookning sider. Du går ind på Nick Havlik fanside, hvor du kan booke mig i indbakke eller e-mail. Og PED. Der kan du kontakte mig på min fanside PED eller på e-mail bare emil733@live.dk. Der kan du kontakte mig. Men som sagt, frisk på book alle steder, billig pris, hvis vi er i gang i en fest. Vi skal nok få så gang i en fest, det lover vi. Ses. Skud. Ja.